være, at hun forlænger sig ud efter. Så når hun kommer ind og lytter hver, så skal lov bare at gå ud af. Det er sådan, hvor bagparten følger egentlig bare den volde, du rider på nu. Så sætter vi forparten en lille smule ind for i volden, så lidt façade. Det er meget væk. Ja, så flygte væk fra indvendig seng, ja. Så hun ikke får lov at gå og spænde imod dig og redde igennem, for at flytte væk fra hjælpen, ja. Hvor du har mulighed for at få hende ind og lytte, så virkelig komme igennem. Der. Ja, så der så virkelig kommer igennem, får noget runding på hende. Nemlig. Ja, pas på indvendig skulder igen. Runder hende, skænk med. Ja, rigtigt. Du må godt lægge hende lidt dybere, så hun lige slipper lidt mere i nakken efter hende. Ja, tryk på. Og fat ned om hende. Ja, fra skænklen til hånden. Sådan der, nemlig der, ja. Så kommer hun op. Der skal du så lige holde trykket der. Ja, ja nemlig. Så hun kommer op og slipper i skuldrene. Du ved, ja, ind på volden her engang. Ned om hende, skænke med. Du ved. Ja, rigtig sæd, rigtig, jeg kan godt mærke. Altså, benene kommer meget mere lige under dig. Bare træk hælen lidt mere ned her, men ellers så er det vældig fint her. Bare fat ned om her, skænke med, og så tester vi bare fremad, arbejdstempo tølt igen. Ja, fint. Og slipper gennem kroppen. Kæmpe med. Og runding herind. Så hun ikke løber ud gennem hånden, lige får markeret, ja. Bruger hun energien på at bevæge sig, og ikke på at rende væk her. Det er sådan, giver en lidt mere let test. Og den er hele tiden op på den der venstre skulder. Fint. Runder hende. Der er hun fint. Så lidt op på den der udvendige skulder. Lige få hende ned i valg. Lige stille hende lidt ud mod barrieren. Skulderen på. Ja, så lige lidt lille halv parade, lidt kraftigere. Ja, og så slip helt ud, og så kan du godt gå lidt mere frem med hånden der. Altså, det behøver ikke at være sådan langsomt, det er bare at tage og slippe, sådan at det, ja, så hun ved, at den kommer prompte. Ja, sådan der. Med hende lidt mere frem med hånden. Ja, sådan der. Nemlig. Vi prøver at ride skråt igennem. Og så lige markering og slip. Ja, så er det bare lidt grov. Hurtig markering og slip igen.